Hvad var det? Ja, hvad var det lige? Hvad var det? Nej, mig. Hvad var det lige? Hvad stedmor, ikke også? Ja, ikke også? Nej, Det blev faktisk min stedmor. fars forlod. Min stedfars forlod. Ja. Det er så slet ikke i familien. Men okay. Min fars forlod, så min stedmor. Det blev faktisk De er jo ikke gift endnu, så er de ikke en stedmor. Så hun er ikke din hold mor nu endnu. kæft, det er min mor og min stedfar skulle da heller ikke. De er kun forlovet. De er da heller ikke gift. Så har du ingen stedfar. Det siger jeg bare bonusfar. What the fuck? Vi bliver faktisk enige om, man er ikke rigtig slottet, før man kan snotte. Det nu mad. Det er noget køkkenet. You know? Hold nu med film. Prøv at se, det her det er et nemt idé. Det må du ikke vise! Men man... Hun viser også en forkert side. Nej, der står nemt Mener du smitter? idé. For helvede. Du er... Hvad så? Du gør lige hostechok her. Hvad laver I? Ja, ej, lad være. Jeg hoster. Ja, nede Michael. Det er Bård Daly. Det var du ikke. Og sving. Nu er det... Skål. Ej, jeg skal lige skulle tro, vi drikker. Ja, vi drikker ikke. Der er også ikke, man kan bare ikke. Men Michael, hvad fanden har du købt til os? Undskyld, jeg har puttet lidt i den, før jeg tog den op. Åh, my God. Det savler. Har du set nogle fine sko, du har på? Ja! Hej, hej! Du har krumryg. Ej! Ikke med på tættet. Hej med papir. Altså, snart papir. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Nå ja, jeg ved selv, hvor det er. Yes. Jeg går sammen med min mor og min far. Hvad er det? Var det ikke det?